Den er stadig fint nok der, så har vi ingen side bag. 5, 4, 3, 2, 1. I skal også huske på, at jo flere af de der infest-stacks I har, jo mere damage tager I for alting. Så hvis I har 13 og I får rot, så skal I nok bruge en cooldown. Eller være klar med en healing turn. Husk du lige skal tage bossen. Hold da. Ja, fuck op nu. Skidt. Det bliver mig control, jeg er lidt ude. Vent med at tage den så. Jeg venter også. Vi skal ikke løse mig. Jeg har 10 nu. Den er safe nu. Skal jeg gå efter at blive Marco John nu lidt mere, eller er det først efter breath? Ja, jeg synes bare, du skal gå efter nu. Okay. Så nu passer på os selv. Kom der. Jeg går lidt tilbage. Det er nu det er vigtigt, at vi holder rated højt, så godt som vi kan. Klar med hymsejren. Ja, I siger bare til. No. Jeg er nødt til at stå tæt på her for at ramme folk, så må jeg flytte jer. Ja, ja. My control. Det er også bare control. Lad os se. Ja, Jeg tror, en tank har været klar. En af stås, I bliver mind control, boys. Se om vi kan få rated op. Det er mit, der får rot, og jeg bliver med control. Lad mig stå helt i melee, så snart I er ude, så kommer Jeg I. kan tårne boss. Se tårn. Ja, jeg skal ud af stormen. Jeg har tårnet. Jeg skal... Jeg har den. Tager du den? Kom væk, kom væk. Tak for. Jeg har 7. Amen. Jeg har 0 eller 1. Så du skal bare tage. Klar med healing turn stadigvæk, hvis I kommer fucking lov. Tårn. Jeg tror, at tårn var under breath. Det kan godt være, han lige... Jeg får den klar igen lige meget. Har vi noget her til rated? Jeg har ikke noget. Jeg bliver mind control. Okay. Står lidt ude. Tårn Jeg har boss. mistet aggro. Kun dig. Tårn nu. Jeg tårner nu. Hvis vi har noget, så brug det. Der er sgu om. Og healing pots. Jeg kan sende den. Så der er så meget plads nede bagved. I må ikke dø nu. Fuck jeres DPS. Jeg kan ikke. Jamen, det er fint, jeg tager. Bare hold af lige. Amen, hvor mange har du? Jeg har 4. Jeg har 5. Klar på rots nu. Healing turn. Bare der var Jeg tager lige en potion. Dernede. jeg bliver mind control. Men det er muligt, at vi slet ikke behøver at blive mind control, så vi kører den bare sikkert. Hvor langt er der til næste tank-eksplosion? Ja, få flux op. 10 sekunder. Eller 15. Jeg kan ikke nå om en eller anden drømmer. Ja. Jeg har på Jeg bliver mind control igen næste gang. Har du en Imperial Base, ikke?
Kan healers nå mig? Jeg skal toppes nemlig. Jeg bliver mind control efter. Tank springer om 2. Jeg kan nå dig. Finder. Jeg bliver mind control nu. Alt er fint, der burde ikke være nogen andre healers, der bliver. Jeg bliver i hvert fald ikke. Rigtig mange DPS bliver mind control. Har du Playstorm klar? Jeg har Stro? Rainstorm. Super. Rigtig godt. Kom ind og stå nu. Stil jer oven. Gør jeg også. Skal du komme? Husk at... Tårn Lemmy. Lemmy tårnt. Jeg har den. Flot. Kom væk. Ej, det må det vælge mig. 30 sekunder, så har jeg healing tøj. Jeg bliver infestet næste gang. Det bliver jeg også måske. Anden pot, hvis ikke har. Anden pot, hvis ikke har. Du får den. Hold øje med at SWAT og... Også. Breathwork. Jeg bliver mind control. Jeg kan hylde nu. Jeg hylder. Hvad er mig? På måde. Ikke tårn den, hvad fuck er det, der sker? Altså, kom nok. Nuke bossen. 1%. Nuke også. Ja. Fuck med at få ud lige nu. Super, dreng. Nice. Fucking Fucking boss, man mister aggro hele tiden. Hvorfor er det, man mister aggro og laver en Trinket for con. Hold on. Stop.